Den 9. april 1940, klokken 4:17 om morgenen, Ofotfjorden, 200 kilometer nord for Polarcirklen. Temperaturen -8 grader. Generalmajor Edward Dietl står på dæk af destroyeren Wilhelm Heidkamp. Han ser mod Narvik. Byen ligger stille, uvidende. 4 kilometer fremme. Bak ham 10 tyske destroyere, 2.400 soldater fra 3. fjeldjægerdivision, tyske gebirsjæger, fjeldspecialister, elitestyrker. Dietl smiler. Operation Weserübung. Norges fald skulle tage 3 dage. Kanskje 2. Han ser på klokken. Om 45 minutter ville Norge tilhøre Tyskland. Om 60 timer ville alt være over. Det han ikke vidste var, at i fjellene rundt Narvik 430 norske soldater ventede. Ikke elitestyrker, ikke fjeldjægere med årstræning, jægere, fiskere, men født i snøen. Og de kendte noget tyskerne aldrig ville lære, at i Arktis overlever bare de, som tilhører der. Dietl så mod øst. Himmelen mørknede. Skyene samlede sig over fjellene. Tunge, truende. Snøstorm, spurgte hans adjutant. Betyder ingenting, svarede Dietl. Vi har pansrede køretøj, tungvåben, kommunikationsudstyr. De har pistoler og gammel ammunition. Han tog op en cigaret, tændte den. Røgen blandede se med den kalde luften. Krigen starter om 45 minutter, sagde han, og den slutter senest om 3 dage. Klokken 4:30. Wilhelm Heidkamp nærmede se Narvik havn. Bak dem 9 andre destroyere i formation. Perfekt militær præcision, perfekt tysk orden. På land ved Elvegårdsmoen garnison. Oberst Konrad Sundlo stod i kommandocentralen. Han havde fået meldinger. Tyske skib nærmede sig. Mange skib. Han så på sine mænd 430 soldater. Halvparten havde aldrig skudt i kamp. Hvad gør vi? Spurgte en ung løjtnant. Sundlo svarede ikke med en gang. Han kendte tallene. Tyskland havde 450.000 soldater klare til invasion. Norge havde 13.000 spredt over hele landet. Her i Narvik 430 mod mindst 2.400. Matematikken var brutal, ubarmhjertig, uundgåelig. Men noget i ham, noget gammelt og urokkeligt, vidste noget andet. At tal betyder ingenting i fjellene. At teknologi betyder ingenting i snøstormen. Vi holder stillingen, sagde han til slut. Klokken 4:45. De tyske destroyerne kastede anker. Soldater strømmede ud på kajene. Ordnet, disciplinert, uimodståelige. Dietl gik i land. Så se rundt. Ingen modstand. Perfekt. Sikre havnen, beordrede han. Så marcherer vi mod garnisonen. 2.400 mænd bevægede sig gennem Narvik. Støvlene lagde ekko mod brosteinen, rytmisk, mekanisk, truende, ved Elvegårdsmoen. Sundlos mænd ventede. De hørte ekkoet. Nærmere, nærmere. Hold ild til jeg giver ordre, sagde Sundlo. Tyskerne kom i sigte. En helt kolonne, 600 meter lang. Panserkøretøj i front. Fodfolk i formation. Afstanden 400 meter. 300. 200. Sundlo løftede hånden. Nå! 430 rifler åbnede ild samtidig. Tyskerne stoppede forvirret. Dette skulle ikke ske. Norge skulle overgive sig. Det var planen. Men ingen havde fortalt det til Sundlo. Første tyskere faldt, så flere. Dietl tog dækning bag et køretøj. Forbandet. Hans perfekte invasion blev ikke perfekt. Fremover, råbte han. Men noget skete. Noget uventet. Snøen begyndte at falde. Let først, så tyngre og tykkere. Vinden øgte. Snøstormen, som havde ventet i fjellene, kom nå. 7 minutter efter første skud. Sigten faldt til 5-10 meter. Så 30, så 10. Tyskerne kunne ikke se nordmændene, men nordmændene, de trængte ikke sigt. De tjente hver stein, hver vej, hver retning, født i dette landet. I denne kulden, i denne snøen. Tyskland havde erobret Polen på 28 dage.
Danmark faldt på 6 timer. Frankrige ville falde på 60 dage. Norge skulle falde på 3, men Norge var ikke Polen, ikke Danmark, ikke Frankrige. Norge havde fjellene, fjordene og mændene, som kendte dem. Weserübung var general Franz Hallers mesterværk. Perfekt planlagt, perfekt koordineret. 60.000 tyske soldater skulle indtage Norge samtidig. Oslo, Bergen, Trondheim, Stavanger, Kristiansand, Narvik. 6 byer på samme tid. Overvældende kraft, uimodståeligt tempo. Dietl havde studeret planene i ukevis. Narvik var vigtigst. Jernmalmkaja, malm fra Sverige, gennem Narvik til Tyskland. Uden malmen kunne ikke tyske fabrikker lage våben. Uden Narvik kunne ikke Tyskland vinde krigen. Sikre Narvik, havde Hitler sagt. Ikke ødelægge den, ikke skade malmkajene, kontroller den, og Dietl havde lovet at gøre netop det. Men når 7 timer efter landing satte han i en kælder i Narvik centrum, regnede sin tab, 87 døde, 140 sårede på 7 timer, mod en fiende han knapt havde set. Udenfor raste snøstormen, sigten 0, temperatur -12, vindstyrke 16 meter per sekund. Hans panserkøretøj sat fast i snødrivene. Hans kommunikationsudstyr fungerede ikke i kulden. Hans soldater, trændt i Alpene, frøs i norsk vinter. Vi venter til stormen løjer, sagde han til sin stab. Men stormen løjede ikke. Den fortsatte, time efter time, dag efter dag, og i stormen bevægede noget se, Narvik-jægerne. Ikke regulære soldater, ikke mænd med mange års militærtræning, mænd som havde levet i disse fjellene hele livet. Jægere som sporede rensdyr gennem snøstorm. Fiskere som navigerede fjordes i mørketiden. Bønder som overlevede vintre på -40. Løjtnant Erling Eriksen havde vokset op i Skjomen, 30 kilometer øst for Narvik. Han havde lært at jagte, da han var 6 år gammel. Lært at gå på ski, da han var 3. Når 20 år gammel ledede han en 30-mands patrulje. Opdrag forstyrrer tysk forsyningslinje. De bevægede sig gennem stormen, usynlige, lydløse, som spøgelser, på ski, fordi snøen var for dyb for støvler. Hvide camouflagedragter, fordi snøen gjorde alt hvidt. Tyskerne kunne ikke se dem, ikke høre dem, ikke finde dem, men jægerne kunne se tyskerne. Eriksen stoppede patruljen, 600 meter fremme, tysk kolonnevej, 4 lastebiler, rundt 80 soldater, for langt under for skud. Vi venter, hviskede Eriksen, og de ventede i snøen, urørlige, 2 timer. Temperaturen faldt, -16 grader, men ingen bevægede sig, så endelig. Tyskerne gjorde det fejl. De tændte bål for at varme sig. Lyset fra flammene kunne ses. Gennem snøstormen, som en fyrtårn. Eriksen nikkede. 30 mænd bevægede sig fremover. 200 meter nærmere, stoppet. Afstanden nå 400 meter. Eriksen hævede riflen, sigtede mod tysk sergeant ved bålet. Pust ind, hold, skud. Sergeanten faldt, så 30 rifler åbnede ild samtidig. 16 sekunder, før 10 tyske soldater faldt. Resten søgte dækning, skjøt tilbage. Men så ingenting, bare hvidt snø og skud fra alle retninger. Eriksen gav tegn. Patruljen trak sig tilbage. Forsvandt ind i stormen. Tyskerne skjøt mod ingenting. Hundredvis af skud, tusindvis af patroner mod skygger, mod vind, mod snø. Da de til slut stoppede skytingen og gik frem for at tjekke, fandt det ingenting. Ikke fodspor. Snøstormen dækkede alt. Ikke blod, ikke beviser. Bare 40 døde kammerater. Og meldingen, som kom til Dietl den kvelden, sagde: angrebet af mindst 200 norske soldater, organiseret angreb, tung ildkraft, ukendt antal fjendtlige tab. Men det var ikke 200, det var 30, og de havde ikke mistet nogen. Dietl slog næven i bordet. Umuligt, råbte han. 200 mand forsvinder ikke sporløst. Men det gjorde de. Igen og igen og igen. For hver dag som gik, kom nye meldinger.
Kolonne angrebet ved Bjergvik og de døde, forsyningslinje kuttet ved Båen, 35 døde. Patrulje forsvundet ved Ankenes, 15 savnet, og hver gang samme beskrivelse, angrebet fra alle retninger. Fienden ikke synlig. Ukendt antal angripere. Dittels officerer troede, de kæmpede mod tusindvis, men sandheden var 430 norske soldater, delt i patruljer på 20-40 mand, brugte det tyskerne frygtede mest, ikke våben, ikke tal, snøen, mørket, terrænet. Det tyskerne ikke forstod var, at i Narvik var ikke snøstormen fienden, den var allieret. Den 12. april, 3 dage efter landing. Dietl skulle have kontrolleret hele Nordland fylke. I stedet kontrollerede han Narvik centrum, Cayenne, og ingenting andet. Hans division var isoleret, forsyningslinjerne kuttet, kommunikation med Sørbrud. Vi trænger forstærkninger, sagde han til Berlin, luftstøtte, flere tropper. Men Berlin havde andre bekymringer. Oslo var under kontrol, men med store tab. Bergen kæmpede fortsat, Trondheim holdt, men knapt. Hold Narvik, kom ordren tilbage. Vi sender forstærkninger snart, men snart betyder uger, og Dietl havde ikke uger. Han havde dager, kanskje timer, for noget andet havde sket. Noget han ikke havde forudset. Den 14. april, klokken 8.05 om morgenen, britiske krigsskib kom ind i Ofotfjorden. 5 destroyere, HMS Hardy i front. Tysk marinepatrulje opdagede dem for sent. Første britiske granater traf Wilhelm Heidkamp. Dittels flagskib, det eksploderede. 470 tyske sømænd døde på 2 minutter, så en efter en. De tyske destroyerne sank. Anton Schmidt sank. Dieter von Röder sank. Hans lydemand sank. 9 tyske destroyere ind i Narvik. 9 tyske destroyere på havets bund. Dietl stod på kajen, så skibsrestene, olieflammer, røg mod den grå himmelen. Hans forsyningslinje var kuttet. Hans flugt var kuttet. Han var fanget. 2.400 mand omringet, isoleret, uden mat om 10 dage, uden ammunition om 14. Hvad gør vi nu? Spurgte hans adjutant. Dietl svarede ikke med en gang. Han så mod fjellene, så på Eriksen og hans jægere, selv om han ikke kunne se dem. De var der, altid der, usynlige, dødelige, ubønhørlige. Vi holder stillingen, sagde han til slut. Vi venter på hjælp. Men hjælpen kom ikke. I stedet kom noget andet. Den 10. april. Allierede forstærkninger ankom. Britiske tropper, franske fremmedlegionærer, polske soldater. Totalt 25.000 mand mod Dietls 2.400. Matematikken, som havde været i Tysklands favør, snudde. Pludselig var det tyskerne, som var i undertal. Pludselig var det tyskerne, som kæmpede for overlevelse. Næste 4 uger var brutal, ikke storslåtte slag. Men kamp dag efter dag, time efter time. Narvik-jegerne ledte de allierede styrkene gennem fjellene rundt tyske stillinger, ind i blindzoner. Hver dag nye tyske tab. Hver nat nye overraskelsesangreb. Dietl trak sine styrker tilbage. Igen og igen. Fra Narvik centrum til fjellene øst for byen, til grænsen mod Sverige. Sultne, udmattede, på randen af kollaps. Den 28. maj og det uger efter landing. Allierede styrker tog tilbage Narvik. Det var den første allierede landsejeren i 2. verdenskrig, den eneste i 1940, men så paradokset. Den 10. juni samme år, midt i sejren, kom ordre fra London. Evakuer Narvik, fokuser på Frankrike. For Tyskland havde invaderet Frankrike, og Frankrike faldt på 60 dage som planlagt. De allierede tropperne trak sig ud. Narvik blev forladt. Dietl genindtager byen. Teknisk set, Tyskland vandt. Men alle vidste sandheden, at 2.400 tyske elitesoldater med perfekt udstyr, perfekt træning, perfekt strategi blev holdt i chak i 8 uger og 430 nordmænd, som kendte snøen. Hvis du liker disse historierne fra den norske modstanden, giv en tommel op og fortæl i kommentarfeltet, hvor du ser fra.
Abonner på kanalen. Hver uge en ny historie om norsk mod og udholdenhed. Men historien om Narvik sluttede ikke der. Den fortsatte dybt ind i krigen. For noget fundamentalt havde ændret sig. Hitler havde troet, Norge ville falde på 3 dage. I stedet tog det 2 måneder og kostede tusindvis af tyske liv. Mere vigtigt, det beviste noget til verden. At Tyskland ikke var uovervindelig, at blitzkrig kunne stoppes, at mod og tæring betydde mere end teknologi. Dietel blev holdt i Narvik resten af krigen, beordret at beskytte Jan Malm-transporten, men han var aldrig tryg. Norske modstandsgrupper, inspireret af jægernes model, saboterede transportlinjerne, angreb tyske patruljer, gjorde livet uudholdeligt. 26.600 tyske soldater blev stationeret i Narvik-regionen for at beskytte mod 400 partisaner. 26.600 mod 400. Forholdstallet var det samme som i april 1940. Og resultatet var også det samme. Tyskland kontrollerede byene, men aldrig fjellene. 33 år senere, maj 1970, ved Narvik Krigsmuseum. 2 gamle mænd stod og så på et udbrændt tysk køretøj. Erling Eriksen og de 5 år gammel. Ansigtet var bidt, men øjnene klare. Og Horst Schreiber, 82 år gammel, tysk veteran fra 3. Fjeldjægerdivision. De havde ikke snakket siden krigen, men på invitation fra museet stod de sammen. Hvor mange var der egentlig, spurgte Schreiber til slut. Eriksen så længe på ham, så stille. Min patrulje, 30 mand. Umulig. Schreiber ristede på hovedet. Vore rapporter sagde mindst 200. Vi hørte skud fra alle retninger. Vi så ingenting, men skud kom fra overalt. Det var meningen, svarede Eriksen. Der skulle tro, vi var mange. Der skulle tro, der var omringet. Der skulle tro, der var taberne. Stilhed. Lang stilhed. Vi var taberne, sagde Schreiber til slut. Nej, Eriksen ristede på hovedet. Ingen vandt i Narvik. Vi måtte evakuere. Der fik byen. Men vi frygtede hver dag, svarede Schreiber. Hver nat, hver patrulje. Vi vidste, der var der i snøen, men så der aldrig. Det er ikke sejr, det er terror. Eriksen sagde ingenting. For Schreiber havde ret. Det var pointet. Ikke at vinde hvert slag, men at gøre okkupationen så kostbar, så smertelig, så udmattende, at okkupanterne aldrig følte sig trygge. Jeg drømmer fortsat om snøstormen, sagde Schreiber stille. 50 år senere, jeg vågner og ser hvidt og hører skud, men ser ingen. Eriksen lagde hånden på hans skulder. Jeg drømmer også, sagde han, men jeg drømmer om hjemmet mit, som der tog, familien min, som sultede, landet mit, som blev okkuperet. De stod stille. Begge gamle, begge markert af krigen. Vi skulle ikke være der, sagde Schreiber til slut. Nej, svarede Eriksen, det skulle der ikke. Vinden blåste gennem museet. Kald, som i april 1940, som under snøstormen, som forandrede alt. Weserübung var ment at være Tysklands perfekte invasion. Rask, brutal, uimodståelig, og teknisk set lyktes den. Norge faldt, regeringen flygtede, tyskerne kontrollerede landet, men i Narvik lærte verden noget andet. At invasioner ikke vindes bare med våben. At tal ikke betyder alt. At teknologi kan besejres af terræn. At 430 mænd, som kendte snøen, kunne holde 2.400 i 8 uger. Og at nogen ganger betyder ikke sejr og vinde. Det betyder at aldrig give op. Tyskland kontrollerede Norge i 5 år. Men de kontrollerede aldrig nordmændene, for det findes noget stærkere end våben, stærkere end tal, stærkere end blitzkrig. Det hedder modstandsånd. Og i Narvik, i snøstormen, i april 1940, lærte tyskerne det på den harde måden. Hvis du liker disse glemte historierne fra 2. verdenskrig, giv en tommel op. Fortæl i kommentarfeltet, hvor du ser fra i dag. Og husk at abonnere på kanalen. Hver uge nye historier om norsk modstandskamp.